Velkommen til denne her video omkring hvordan man tilmelder sig et event, og i dette tilfælde her, der er det Vissenbjerg Cup, at håndboldafdelingen skal til. Vi går ind på vores hjemmeside orlovsgerninge.dk, så går vi ned i håndbold, klikker en gang. Vi skal så ned i tilmelding til håndbold, og så har vi Vissenbjerg Cup liggende her, og det klikker vi på. Vi skal lige være opmærksom på, at det er den 5. februar, at det skal være betalt. Nu tager jeg bare en af dem, alle sammen er ens. Der ligger 3 forskellige hernede af, efter hvad hold man skal tilmeldes på. Jeg går ind og køber en billet. Taster her antallet 1. Næste. Og man er så medlem af håndboldafdelingen på U10-holdet her, så at der har man jo fået tilsendt sin adgangskode og sit brugernavn, og det kan man så gå ind og bruge her, og der skal vi klikke der. Det er så mit eget, jeg bruger her, og jeg accepterer og kører videre til næste. Og så kommer man frem til betalingsdelen, som I kender i forvejen. Indtaster sit kortnummer, udløbsdato, måned, år og kontrolciffrene, som er bag på dit dankort. Gennemfører betalingen, og så får man tilsendt den på mail eller print den ud. Det var den korte fortælling her. Håber I får noget ud af det.